Hej, jeg fik en kommentar med, hvor jeg skulle spille Tower of Hell, så det prøver vi. Så jeg tænker bare, at vi går i gang. Så jeg har sådan aldrig spillet det før. Eller, jeg tror... Ja, okay. Jeg tror kun, jeg har spillet det en gang før. Eller allerede nu kan jeg se, at det er lidt svært. Hvad? Nå, nu forstår jeg. Okay. Nu forstår jeg. Der. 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 Sådan. Ja, okay. Ja, så... Det går ikke særlig godt lige nu. Ja, det går ikke særlig godt lige nu. Okay. Lad mig se. Jeg skal i hvert fald... Ja. Sådan, så kom jeg over det. Over det første. Okay. Sådan der. Vi kommer op over det første i hvert fald. Så, nu skal jeg bare ikke falde ned her. Vi er godt på vej nu. Yes, sådan. Op her. Der. Yes, sådan. Okay. Det bliver lidt svært. Nej. Så må jeg prøve igen. Den der er lidt irriterende. Okay, sådan. Bang, bang. Ja. Okay, kun anden gang jeg over den der. Sådan der. Jeg ved ikke, det ville være så svært. Bare ved starten. Sådan der. Yes. Så kommer jeg op herop igen. Så prøver vi at se. Jeg ser, at bare kan nå lidt længere denne gang. Det har jeg faldet ned sidst. Okay. Sådan der. Det var tæt på. Ja, okay. Det gik ikke så godt. Men vi prøver igen. Bang. Yes, vi er godt på vej. Det er egentlig... Og der er jo hele vejen derop til. Jeg havde ikke troet, at det ville være så svært. Bare ved starten her er det allerede bare en smule svært. Men vi skal nok se, hvor langt jeg kan komme. Sådan der. Så er jeg heroppe igen. Okay. Den her man. Ja. Sådan. Hvorfor er det sted så svært? Jeg kan bare ikke finde ud af, hvornår jeg skal hoppe. Jeg kan virkelig ikke finde ud af, hvornår jeg skal hoppe. Ja. Så. Yes. Ja. Tiden gik, så det er det sted, jeg lige var kommet op. Jeg røg bare ned igen. Så jeg må prøve. Så det er en ny en denne gang. Så må jeg se, om den er nemmere eller sværere. Jeg håber, den er lidt nemmere. Okay. Det ser ud til, det samme her. Men er det så sådan lidt omvendt, hvor at... Er det så lidt omvendt? Hvor det, som jeg var i starten, er ovenover det her nu. Det kan måske være. Det får jeg se. Det er det simpelthen. Eller på en måde. Sådan der. Okay. Jeg er på rette vej. Det bliver svært det her.
Nej. Jeg røg kun herned til. Sådan, så er vi på vej igen. Ja. Det skal jeg vist ikke have sagt. Ja, vi må prøve igen. Yes. Og tak for forslaget med at skulle prøve noget Tower of Hell, fordi jeg har kun spillet det en gang før. Så denne gang får jeg prøvet det. Og hvis der er andre spil, jeg gerne vil se mig spille, så bare skriv det i kommentaren. Så skal jeg nok prøve. Skal jeg op på den her. Sådan, så kommer jeg opad. Den er okay. Den var svær. Det sted var svært. Så må man prøve igen. Jeg er lidt ved at få styr på det her. Ja. Jeg røg kun de her ned til igen. Okay. Wow. Så er jeg heroppe igen. Så må jeg se, om jeg kan denne gang. Okay, sådan. Nå. Det var ellers tæt på denne gang. Okay, denne gang prøver vi at komme op. Yes. Så er vi i gang her igen. Ja. Sådan, nu er vi her igen. Så tredje gang lykkes gang. Så sådan. Jeg tror ikke aldrig jeg kommer forbi der. Så vi ses lige når jeg er deroppe igen. Jeg tror ikke jeg kan nå det. Tiden er nærmest gået. Ja. Yes, jeg når det ikke. Vi må vente til næste. Så ja. Nå, der kom lidt ekstra tid, så kan man måske nå det alligevel. Fedt. Den tid går der godt nok lidt hurtigt. Ja. Det er de hurtigste minutter, jeg nogensinde har set. Ja. Tiden gik desværre igen. Så nu er det en ny igen. Hold op, det der op ser svært ud. Det er lige der. Det ser ret svært ud. Så må vi se. Okay. Prøv den her. Lad os se, hvor langt jeg kan nå her. Hold op, det er lidt mærkeligt. Sådan, vi er på rette vej. Ja, pang. Jeg kan bare gå dem. Det kan man. Her. Det kommer til at være svært. Okay, så prøv igen. Okay, jeg hopper alt for tidligt. Okay. Tredje gang lykkensgang. Så prøver vi igen. Okay. Sådan der. Nej, ja okay. Der kom en mere i hvert fald. Vi prøver igen. Okay, 4 gang. Okay. Jeg tror ikke jeg kommer videre. Jeg tror ikke jeg kan komme over den. Okay, 15 gange. Den kører alt for hurtigt for mig, kan jeg godt mærke. Ja.
Jeg prøver lige en sidste gang. Okay, så er det gang. Okay, jeg kan godt mærke, at jeg ikke kommer videre. Så jeg tror, det var fra denne gang. Så hvis I kunne lide videoen, så må I meget gerne like og subscribe. Så ses, og husk at skrive nogle idéer nede i kommentaren.